Jeg har også lige en confession her. Jeg har faktisk snydt dig lidt, Kasper. Men det her, det er det, som man kalder et mystery shopper. Og jeg tog et opkald her for at blive klogere. Og for at være helt ærlig, også aflure lidt nogle gode metoder og sådan noget. Så bare lige sige undskyld også. Men sige tak, fordi du har været mega flink. Mega rar at snakke med. Og jeg kan godt forstå, at jeres kunder, de vælger jer arbejde sammen med. Tak. Helt fair. Jeg havde godt lidt fornemmelse, da jeg så mødet. Ja, det har du sikkert. Men jeg er også glad for, at du er ærlig lige at sige det. Selvfølgelig nogle gange, så skal man bruge lidt nogle frække knep, men jeg synes også, man skal være ærlig omkring det. Hvis det var okay med dig, så vil jeg faktisk gerne have lov til at bruge det til noget content. Men det skulle du være meget velkommen til. Du må sige til en dag, hvis du ikke vil være selvstændig længere, og vil søge et job inden for en HubSpot-verden. Jeg har i hvert fald fået et virkelig godt indtryk af dig, og det er... Tak. Det er i hvert fald noget, Morten og jeg gerne vil snakke om, hvis det var du en dag, skulle bruge det. I den her video i dag, så går jeg undercover, eller laver en mystery shopper til Edge Marketing, som faktisk er et konkurrerende bureau, kan man sige, til hvad jeg laver. Vi laver begge to HubSpot, opsætning og implementering og konsultation. Og for at være lidt fræk, så vil jeg prøve at være en mystery shopper, for at lige aflure et par måske gode metoder, som jeg kan lære noget af dem. Ender egentlig med at vise sig at blive til en podcast-lignende samtale, der var over en time. Kasper Bjerg, som jeg snakkede med derinde, mega rar fyr, super flink person, og vi fik en fed snak omkring HubSpot og CRM-systemer, og mange af de ting, som egentlig rykker sig i dagens Danmark og i virksomheder, hvilke problemer der er med CRM-systemer oftest, og hvad det er, at virksomheder måske burde tænke over, når det kommer til at blive mere digitaliseret. Samtidig gik så godt, at Kasper en dag tilbyder mig et job henkastet, hvis det er, at jeg på et tidspunkt ikke har lyst til at være selvstændig længere. Udover det, så vil jeg bare lige sige skud ud til Kasper Bjerg og til Edge Marketing. Virker super dygtige til det, de laver, og jeg fik i hvert fald en masse godt ud af den snak. Men endnu en gang tak til Kasper Bjerg for en sindssygt god samtale, og tak for bare at tage det som en super gentleman, selvom jeg egentlig kommer og laver et lille mystery shopper trick. Så her får du hele klippet. Jeg har cuttet lidt i det, så der forhåbentlig er lidt lækre at kigge på. Jeg prøver selvfølgelig her i starten at spille lidt dum. Ikke fordi jeg er særlig klog i det hele taget, men jeg spiller måske lidt dummere, end jeg egentlig er. Jeg håber, du får noget af den snak, ligesom jeg gør. Cool. Jamen, jeg hedder Kasper. Jeg er en af partnerne / stifterne bag Edge Marketing. Vi er ved at være på vores 7. år, tror jeg. Og sprang ud som en af de første HubSpot-bureauer i Danmark for 6 år siden eller et eller andet. Helt historisk set, så er der nogle rigtig gamle HubSpot-bureauer i Danmark, som også tidligere har været nogle af de største i verden. Findes ikke rigtig længere på det danske marked, men vi har i Danmark faktisk været sindssygt dygtige til at få HubSpot ind. Vi sidder i Aarhus, og vi er en 10 mand her, og virksomheden er sådan ligesom funderet omkring at være et HubSpot-konsulenthus. Så selvom vi hedder marketing, så det er ikke fordi vi gør synderligt meget sådan ned i den gren mere. Vi er sådan mere funderet omkring, hvad kan du i HubSpot, og hvad kan vi så assistere med rundt om det produkt. Eksempelvis at hjælpe med at lave marketing i HubSpot, eller hjælpe med at opsætte dine salgssystemer i HubSpot, eller dine servicesystemer, eller dit website, eller hvad det må være. Vores primære produkter er implementering og træning i HubSpot. Og det kan være både på CRM, eller sales, eller marketing, eller service. Vi rører sådan set ved det hele. Og ellers så er det udvikling af HubSpot websites. Jeg tror sådan, det er de 2 helt store, vi har. Så selvom HubSpot klart er mest brugervenlig, især hvis vi er oppe og sammenligner med Dynamics, eller hvad der måtte ligge af systemer over på den anden ende, som er meget lavt, så er det stadigvæk, selvom det er brugervenligt, er det stadigvæk noget, hvor folk de skal lige kende vejene, og det er også så stort et system, så det er heller ikke måske overskueligt, medmindre man sidder i det dag til dag. Præcis, det er, altså du kan jo modellere HubSpot sådan relativt nemt med sådan drag and drop features, hvor Dynamics, der skal du ind og kode det om, hvis du vil ind og ændre det, og at Pipedrive, det tør jeg slet ikke tro på, at man kan det. Der kan man sige, der er HubSpot i hvert fald sådan godt foran, og har jo egentlig også udsigt til Salesforce, som er markedsledende, som deres største konkurrent nu. Ja. Så de er også on their way to claim the throne, tror jeg, man kan sige. Hvordan er processen så, altså når jeg kommer ind og hjælper en virksomhed med at sætte op? Hvor lang tid skal I bruge? Hvad skal I bruge for ligesom så for onboarding er ordentligt, at det hele det kører, som det skal, kan man sige? Ja, jamen typisk tager en onboarding omkring 30 dage, alt afhængig af, hvor meget sådan custom, der skal sættes op for kunderne. Er det sådan rent teknisk setup, altså ikke hvor I skal ud og snakke med folk og sørge for, at de er sat ind i det, men bare sådan en implementering?
Nej, det er faktisk inklusiv, man har en onboarding workshop, hvor typisk har det kan være en direktør, eller hvem den leder, hvad for et område det nogle gange er i. Hvis du er salgsop, så vil vi typisk have en salgschef, måske vil vi have en direktør med, og måske vil vi have en repræsentant for salgsteamet med. Har vi en onboarding workshop om, hvad er det, de gerne vil have ud af det, hvordan fungerer deres virksomhed i dag, og hvordan skal vi så tilpasse HubSpot til det, i forhold til egentlig den første workshop, hvor man skal snakke lidt om, hvordan gør de det i dag. Der har vi jo altid sådan en indirekte dialog med kunderne også om, hvordan kan de måske gøre det bedre, fordi HubSpot stiller nogle nye muligheder til rådighed. Du kan ombygge en salgspipeline. Du kan begynde at putte procenter ind i, jamen, hvor realistisk er det, vi lukker noget. Du kan begynde at putte alle mulige krav ind til, når du rykker noget fra et lead til et tilbud sendfase, så skal vi faktisk udfylde datakilde ABC. Og det er nøgletal for virksomheden at have. Det kunne fx være, helt klassisk vil være, at du skal putte en værdi på din deal, og den begynder at rykke sig hen i tilbud under udvikling eller sådan noget. Fordi så begynder man at kunne forecast på, hvor meget værdi har vi i vores pipeline, som ikke er lukket endnu. Så der er en masse sådan nøgletal, du begynder at kunne tænke ind i din virksomhed, og hvis ikke kunderne kender de her muligheder, så er det slet ikke sådan, så eksisterer det jo ikke i deres hoved, at de faktisk kan få de her data og begynde at arbejde ud fra deres virksomhed. Så det er lige så meget hvordan sætter vi systemet op, som det er sådan forretningsudvikling, åbner nogle nye muligheder for dem. Okay. Men så over de 30 dage her, hvor mange gange snakker I så med dem og mødes med dem? Jamen så har vi typisk det her møde, så begynder vi at sætte platformen op efter det møde. Det kan godt være, der lige er sådan frem og tilbage derimellem, hvor vi skal blive enige om, de går måske tilbage og tænker lidt over, hvad vil de gerne have, hvad vil de ikke have. Begynder vi at sætte platformen op, når den sådan ligesom er sat op og godkendt, vi finder en champion hos dem, altså en eller anden, der skal være ansvarlig for at drive det internt hos dem. Der er ligesom to sådan bloggers i HubSpot-projekt. Det ene kan være prisen ved HubSpot, fordi det er rimelig høje licenspris, som typisk skal betale, så snart du er oppe i et professionelt og især et enterprise-produkt. Ja, præcis. Altså professionelle produkterne ligger omkring 40.000 årligt per produkt. Ja. Marketing er vi oppe i 70.000, mener det er. Og enterprise så bliver plus 100.000 eller et eller andet. Ja. Er det noget, som folk føler er dyrt, fordi udenbart så kigger på det og tænker, det ser dyrt ud i forhold til alternativer? Billigt i forhold til Dynamics og Salesforce. Jeg tror, det er prismæssigt meget tæt på Pipedrive. Og kigger du så på Active Campaign, som du også nævnte lidt tidligere, så er det jo væsentligt dyrere, men produktet og kvaliteten deraf, og så også væsentligt højere. Ja. Men kommer man fra Mailchimp, eller Active Campaign, eller whatever man må bruge af sådan nogle marketing-systemer. Men det er jo heller ikke rigtige CRM-systemer. Ja, men det er jo heller ikke rigtigt vel. Det er jo e-mail marketing-systemer, som så har prøvet at evolve lidt over i, som jeg forstod det. Præcis, helt enig. Men det er jo så nogen, vi ofte møder, man er i konkurrence mod. Ja. Nej, glem det lige så der. Det er det ikke. Det er det overhovedet ikke. Det er faktisk tit, der er ikke sådan noget, vi møder med en konkurrence mod. Men det er ofte sådan, at folk de kommer fra, eller bare Excel i sig selv. Ja, okay. Så der er det ikke en konkurrence, der er det nok mere bare, at nogen skal æde, at man skal tage skridtet ind i at have et service. Men hvad tænker du af størrelse af virksomheder, før det giver mening for at investere de beløber fra HubSpot? Ser I et skel der? Nej, fordi HubSpot har jo også der startpakke, som noget koster de her $20. Det er 150 kroner eller et eller andet. Nu er det så lige om måneden. Men det er jo ikke en særlig dyr investering for at få et rimelig godt produkt. Nej. Vi har faktisk en del, vi kører ind på den her CRM Starter Bundle, som jeg tror, de stadig kører også til $20, hvor du får alle starterprodukterne til de her 150 kroner om måneden. Og så er du sådan okay af vejen. Det jeg vil sige, du kan med det er, at du får et CRM-system, du får et salgssystem, for ikke meget marketingform. Du får sådan lidt en formular, du kan smide på din hjemmeside, så begynder du at koble de leads, du får ind via din hjemmeside, direkte ind i CRM. Du får add-ons til dine mails, og alle mails, du logger og skyder direkte ind i HubSpot. Så du får sådan alle de her basale features. Du får ikke nogen automatisering, og det er sådan, det er skillelinjen mellem starter og professional. Det er, at hvis du har automatisering, skal du op på professional. Men du kan godt få sådan en rimelig grundlæggende lækkert setup. Og der vil jeg sige lige meget, hvad jeg var som virksomhed. Hvis jeg kom fra Excel, vil det være en gigant opgradering at gå ind i bare starterløsningen. Så altså, det er måske sådan en skillelinjen. Det er, hvad er dine ambitioner med det? Kommer du fra ingenting og skal ind i noget, så kan du måske godt bruge den her starterløsning.
Er du der, hvor du sidder og tænker, okay, nu er det forretningsudvikling, vi snakker, og du vil gerne sådan ind og kigge på nogle fede løsninger, der kan optimere din salgsproces lidt, eller hvad du ser din churn, eller hvad verden det måtte være, så nok op og kigge på professionelt niveau. Enterprise er mere noget, der unlocker, hvis du har nogle specifikke krav i din virksomhed. Værende, vi skal bruge single sign-on, og det er bare et must-have, fordi det står der i vores legal department, det skal vi bruge. Nå, okay, fint nok, men det findes kun op i Enterprise, og det skal I tilkøbe en eller anden pakke af. Eller vi skal bruge det, der hedder Custom Objects, som er, at du kan, ligesom HubSpot, de har contacts, de har companies, så er et Custom Object, at du selv kan bygge en eller anden datakilde ind i HubSpot. Det kunne være, at du havde en kunde, der solgte biler, og de vil godt have alle biler oprettet som et objekt, derinde de kan sidde og putte på deals. Om nu har jeg solgt min Peugeot 507 eller et eller andet, eller min Tesla Y, eller hvad det måtte være. Så kan det give mening at putte på. Det er der HubSpot bliver sindssygt fedt, og især smadrer konkurrenterne. Men igen, der er vi så også i en enterprise. Det er sådan et ordentligt nøk op jo, i forhold til professional. Ja, det er det. Ja. Men er der overhovedet så mange ekstra features, man får ud af det så? Ja, det er der, men vi skal ned og nørde i en enkelt case, for at vi finder dem. Okay. Lad os se det sidste eksempel, hvor der var behov for Enterprise, er noget, hvor vi vil tage noget data fra et CRM-system. Det er nogen, der holder events. De har en hjemmeside, og på den hjemmeside, der skal de sidde og skrive alt eventdata ind. Det er sådan nogle eventkonsulenter. De er ikke synderlig færm i webudvikling, og risikoen for, at de ødelægger et website, er nok større, end for, at de får det sat rigtigt op. Der kan vi bygge en løsning med HubSpot. De skal bare sidde om backend i deres CRM-system, udfylde data på, om hvor skal det her event afholdes, hvilken dato er det, hvem er partnerne, hvad er lokationen, bla bla bla. Så sætter vi alle de felter op, og så bygger den selv website. Så snart de siger post-event, så går den ind og bygger den side, der nogle gange må være til eventet. Den smider det ind på en samlet eventside, gør klar til at indsamle deltagere og sådan noget. Så her der har vi et specifikt behov, som vi kan bygge med Enterprise. Ja. Okay. Jeg skal lige sige, jeg tror ikke, vi har haft en case med Enterprise, hvor ikke der har været et eller andet behov for, at der også skulle custom-udvikles. Men mindre det, fordi det har været en virksomhed, som spænder over flere brands, og der så har været et eller andet, hvor de har brug for x antal forskellige virksomheder, kan kigge ind i samme platform. Der kan Enterprise også komme i spil. Okay. Men det er sådan, der er du oppe i virksomheder, der skal have 5.000, 10.000 ansatte. Okay. Men det er faktisk, altså det er meget interessant, at du siger, at inden for 30 dage, så plejer jeg at have succes med onboard. Men er der ikke sindssygt meget bare sådan noget change management også, altså få ledere, få medarbejdere til at bruge systemet dagligt, og alle de ting, de lige pludselig skal til at overskue og lære, når man bare inkorporerer et virksomhedsnyt system, men HubSpot har jo ekstremt mange features. Jo, er du sindssygt, jo. Og altså 30 dage er sådan, det vil sige, det er det optimale, vi kan, men det skal jo altid give os til virksomhedstempo. Lad os bare sige, at vi har den her onboarding workshop, og vi så har det tekniske setup. Det kan vi måske, den tidsperiode kan vi selv styre. Men at de så får samlet, nu tager vi bare et salg, fordi det er sådan en klassiker, de så får samlet deres salgsteam, og egentlig har dem klar, og føler, at de er i mål med det, de nogle gange ønsker, at HubSpot skal have, kan sagtens rykke på de 30 dage, men det er mere noget virksomheden styrer. Okay. Typisk vil vi så have en træningssession, eller 2, med virksomhederne, eller salgsteamet, eller serviceteamet, hvad det vil være. Og så skulle de jo sådan set derfor gerne kunne nøjes med at snakke med deres champion, som er blevet trænet ekstra godt i det, og sikre, at han kan svare på spørgsmål. De er selvfølgelig altid til rådighed, men det er sådan, det er målet, at vi træner dem til selv at kunne bruge HubSpot. Hvordan udvælger jeg sådan en super champion? Er det en, der selv melder sig frivilligt til at tage certificeringer, eller? Ja, det er det lidt. Altså det er jo, vi nævner det som rimelig tidligt i processen, at det her det er et must, for at de kommer til at lykkes med det her. Hvis ikke de ligesom selv har nogen, der kan løfte det her for dem, så bliver det for tungt. Altså tænk, hvis du gik ind i et system, og du skulle ringe til en ekstern konsulent hver gang, så går man lidt død af det. Så man skal have en eller anden intern ressource, der kan det. Så det skal være en, der er sådan lidt teknisk færm, men selvfølgelig også er på et lag, der er højt nok til, at virksomheden de vil give personen en champion-rolle. Ja, jeg tænker, det bliver da ret vigtigt, hvem det lige er. Det skal være en ret højt, som måske ikke lige skifter job sådan. Så hvis han sidder med al den viden der. Præcis. Okay. Det er en god pointe, altså det er noget, vi oplever sådan halvofte, at så forsvinder champion, og så vender de retur, og så skal vi enten træne en ny, eller vi bliver bare sådan en ekstra konsulent, indtil de ansætter en ny, og så typisk i den
ansættelsesproces, der indfører så, at du skal have HubSpot-erfaring. Ja. Det er den helt klassiske. Ja, okay. Ja, det kan godt se for mig. Men det er også det, man hører tit jo med CM-systemer og sådan noget, det er, at det starter med at blive implementeret, og du ved, i starten så bliver man sat ind i det, og det er måske spændende i et halvt års tid, og så begynder folk at forsvinde, eller man glemmer at bruge det, og man begynder at indtaste dataen forkert, eller et eller andet. Og så bliver det rod og kaos, og så er det den der black box, der var det så lidt, jeg ved ikke helt, hvad der foregår herinde. Jeg ved ikke, om dataen er opdateret. Vi kan ikke rigtig bruge det længere, egentlig. Ej, men det er meget spot on. Altså, vi har vores allerstørste kunde er gennem den her proces lige nu, hvor jeg tror 3 måneder siden, der skulle de ligesom vurdere, hvorfor er det lige, vi har HubSpot? For der er ikke nogen, der bruger det. Så er det ud med HubSpot, eller er det ind med HubSpot igen? Skal vi ligesom have genlært at bruge det? De gik heldigvis med at genlære at bruge det. Og der var alle de folk, der nogle gange havde købt ind på det, de var ude af virksomheden. De var ligesom blevet afskediget. Ja. Så står man med sådan en mærkelig, så har man bare lige pludselig et kæmpe system, som man ikke altid ved, hvordan man bruger. Ja. Er I nogensinde kommet ind i en virksomhed, hvor at det er bare noget rod, og dataen den er totalt, altså ikke opdateret, og det er bare kaos et eller andet sted? Ja, det sker halvdelen af gangen. Det er rigtig ofte, det sker. Så har de bare hvad gør I for ligesom at rydde op i data? Det er det første step, så for man overhovedet kan bruge det? For man kan stole ting, der er derinde. Jo, men tit så det gør virksomhederne tit selv. Okay. Det er lidt, altså vi kan godt snakke om, hvad for noget data de skal bruge. Men ellers så forsøger de selv at rydde op i det. Og så oplever vi så ofte, når vi begynder at foretage sådan en import af data, at der er et eller andet, der stikker helt af. Det kan især være, hvis der er nogen, der bygger integrationer fra gammelt CM-system, der bare skal skyde data over, og så skyder alle mulige data over, der ikke fungerer. Ja, okay. Og så må vi have nogle møder frem og tilbage med de der partnere om, hvad er det lige, der sker her, og kan I se, at den her data kommer til at gå igen på tværs af ABC. Ja. Og sådan noget. Der ved jeg, Morten, som er måske den skarpeste til HubSpot i Danmark, eller en af dem i hvert fald, han er en af de få HubSpot-trainers, der er i Danmark. Han har haft en del af de her cases på det sidste. Okay. Så, og der går så kommer han simpelthen ind og tager snakken med dem en til en, bruger en masse tid på at virkelig dykke sig ned i, hvad er problemet, og prøve at løse det. Ja, så sidder vi sådan fra HubSpot side og siger, okay, der er et problem her på ABC datakilde. Vi kan se, det er implementeret via integration, så et eller andet er galt over for jeres ende af. Vi kan så ikke snakke ind i, hvad der sker i deres system. Men det vil en integrationspartner oftest vide. Tit så er kunden så også med på de her møder, så de sådan ligesom får indsigt i, hvor problemerne kommer fra. Alright, ja. Det er der sikkert behov for, ja. Ja, det er der oftest. Også for at integrationspartnerne de lidt får et indblik i, jamen, hvilke fejl forårsager det vi har sendt over her. Ja. Så det oplever man også rimelig ofte. Ja, det kunne jeg godt forestille mig. Igen, men det er der, hvor du har en masse data, du gerne vil have med. Der er også mange, der bare siger, okay, vi har ikke sindssygt meget data, vi skal bare have importeret mail, telefon, fornavn, efternavn, whatever det må være, virksomhed. Ja. Vi vil ikke have e-mail-historik og sådan noget med. Nej. Ja, fordi det er ikke også en af de udfordringer, der er tit, hvis man kommer fra et andet system, især det, man rigtig gerne have alt det der aktivitet, der er logget på virksomheder, på kontakter og på deals med over. Altså det kan det i hvert fald være. Nogle systemer er jo også bare, nogle har brugt det rigtig godt, og så er det okay nemt at bare implementere, eller importere. Jeg synes, det svinger meget, især også, hvad det er for et system, du kommer fra. HubSpot har jo sådan nogle direkte integrationer til en del systemer, og nogen har fine eksportmuligheder ud i CSV-filer eller sådan noget. Men andre er bare håbløst forældede CRM-systemer, hvor man er helt på herrens mark. Ja. Så det synes jeg, det svinger meget. Ja. Så når man ligesom sætter det op, så ser du, så er der noget support ofte. Hvordan plejer I at deal med det? Typisk via klippekort. Så man køber et eller andet antal 10, 20, 30 timer hos os, og så bruger man egentlig bare løs til det. Okay. Enkelte kunder har en fast samarbejdsaftale til det. Men det er sådan lidt en sjov ting at købe en fast samarbejdsaftale på, for man ved jo ikke, hvor meget support man har brug for. Nej. Så det er typisk noget, hvis vi går den vej, så er det fordi, at så har man haft nogle klippekort som løbende, og så fundet ud af, okay, vi kan se, vi snit kommer til at bruge 8 timer support hver måned. Vi kan lige så godt bare rykke det over på. Ja.
supportaftale. En eller anden dag, så har dit service support person eller anden brug for noget hjælp, og så ringer de til os og siger, det er fint nok, men I har så ikke flere timer lige nu, og så skal det til at godkende en chef, og så går der en dag eller sådan noget. Yes, så kommer man ud af det problem. Ja, præcis. Okay. Altså det er så, jeg tror vi har 2 kunder i alt, der måske kører som service support-aftale, så vi har ikke haft det så meget. Nej, okay. Hvad for nogle ting er det som regel, de har brug for i sådan support? Det går nok bredt. Det kan være alt i HubSpot, vil jeg næsten sige. Okay. Og det kan både være udvidelser. Vi har fundet ud af, at vi har brug for at få data ind på den her datakilde. Kan I bygge den for os, så sælgerne kan udfylde det? Det kan være sådan noget produkttype eller et eller andet. Hvad det nogle gange må være. Så går vi ind og bygger det. Det kan også være nye formularer til marketing, eller det kan være rapporter på ABC. HubSpot har jo så sindssygt meget data i sig, så du kan bygge rapporter på næsten alt, og det er mere sådan dit eget hoved, der sætter begrænsninger, end det er HubSpot i hvert fald. Ja, det er en god point, det også. Ja, fordi altså, det er også det, jeg ser sådan, okay, du ved, nogle gange så er det som om, hvis der er for mange muligheder, så kan man ikke tage nogle valg. Ja. Hvordan sørger I for, at der er en eller anden rød tråd, og de rigtige ting bliver monteret, og det ikke bliver for meget med det, eller ikke bliver for lidt, og måske hjælper med at finde ud af, hvilke rapporter er egentlig vigtige for den her virksomhed? Det kommer meget ud af den her workshop og den løbende dialog, vi har, hvor vi ligesom forstår, hvad er det virksomheden sælger, hvordan sælger de, hvad giver mening for dem at måle på. I mange tilfælde har de også selv nogle, altså så de går jo ind til os med en eller anden forventning om noget. Enten så vil du som deres konsulent have peget den retning, eller også så vil de selv internt, salgschefen havde måtte have sagt et eller andet, vi har brug for at måle på ABCD. Så de kommer med nogle tanker om det, før de egentlig vælger at sige, det HubSpot, vi går med. Vi kan også sagtens præbe mod nogle modeller, der kunne være fede. Det kan især være på marketing, vi kan også sige, kunne I ikke tænke jer at vide, hvordan hele jeres kunderejse faktisk bliver influeret? Hvor mange gange har de kigget på alt jeres materiale osv.? Noget af det, vi tit har svært ved at måle i en B2B-kontekst, fordi det ikke er ligesom med webshops, hvor nogen lægger noget i en kurv, og så kan alle systemerne se noget solgt. Ja. Men der giver HubSpot det, altså stiller der meget bedre end mange andre systemer, fordi det egentlig integrerer ind mod Google Ads og mod de forskellige systemer. Så vi begynder at kunne kigge lidt ind i, om hvordan har alle de marketingtiltag, vi nogle gange har foretaget os, hvordan har de egentlig påvirket kunderejsen? Ja, det er ret fedt. Ja, det er nemlig mega fedt med de integrationer der. Præcis. Jeg kender i hvert fald ikke andre systemer, der kan skyde den data retur, for eksempel bare til Google Ads, og se, når nu er nogen faktisk gået igennem hele vores salgscyklus og end med at blive en kunde, og de har signet en deal til 1,5 millioner, når man skyder tilbage til Google Ads, at der har været en kunde til 1,5 millioner. Så der er faktisk en rigtig fin ROI på det her marketing, der sidder og laver. Ja. Men ser I så, at virksomheder, de sidder bare kun ind i HubSpot? Altså de behøver ikke gå på Google Ads, eller behøver ikke gå på Facebook Ads, eller de andre ting, man kan forbinde. Måske endda sine sociale mediekanaler også, kan jeg se, man kan forbinde jo. Ja. Ser I nogen, der bare sidder derinde kun? Altså de behøver ikke gå ind på diverse kanaler individuelt? Ja, det gør vi, hvis de ikke selv laver annoncering. Jeg skulle ikke sidde og lave min annoncering i HubSpot, hvis det var Facebook eller Google. Okay. Fordi det er sådan lidt, ofte så det, altså Facebook og Google laver tit ændringer af deres annonceplatform, og før HubSpot får det ind, så skal de jo bygge det, som der nogle gange er blevet bygget af nye tiltag. Ja. Så det vil altid være lidt bagud. Men hvis du bare sidder og poster og organiske opslag, så det er umiddelbart at det har vi, eller vi har kunder, der bare sidder og gør det fra HubSpot af. Ja. Så det ser jeg så det er mere godt til data tracking, men måske sådan ifølge sådan sidde og skabe sin ads, så er det måske bedre at sidde ind i de individuelle kanaler. Det giver selvfølgelig også god mening. Ja. Det vil jeg gøre. Selvom HubSpot stiller muligheden til rådighed, så der vil jeg mene, man er bedre stillet i sine annoncekanaler. Ja, men lige præcis, i forhold til data tracking, der er det nemlig sindssygt godt. Ja. Cool nok. Men sådan, noget af det, som der virker virkelig smart med HubSpot, det er jo også det med, at for store virksomheder, så er der ekstremt meget kontrol, at skabe kontrol med noget som HubSpot. Altså,
der er de her playbooks for eksempel, hvor du kan have dine scripts, så du har dine sales reps, der sidder bare og følger et script, i stedet for at du skal sidde med et Word-dokument, de skal sidde og læse igennem hver gang de sidder og laver deres cold calls eller salgsopkald, og du kan lave det dynamiske interaktion jo i dem også. Og nogle af de ting er jo virker ekstremt tillokkende for skalerende B2B virksomheder, som er jo afhængig af rigtig meget salgsopkald. Er det noget, som du ser folk adoptere nemt, eller sådan noget, som bare flyder for dem, når de kommer ind i det? Jeg må sgu godt være ærlig og sige nej. Okay. Vi har været lidt omkring det, men sådan, den største opgave i at sælge HubSpot, eller generelt CRM-systemer, er jo ikke så meget den tekniske opsætning, og systemet kan og rapporten og sådan noget, det er en kulturændring. Nej. Ja. Det her med at lave en kulturændring til et system som HubSpot, som er et fantastisk system, hvis den har dataen. Hvis den ikke har dataen, er den lige så god som Excel, eller whatever det må være. Så det her med at pushe, at folk skal lære at bruge det til at registrere alle deres deals og aktiviteter, og you name it. Ja. Det er en rimelig stor ting, og ofte så er det sådan, at vi kan simpelthen ikke både skubbe en playbook, og skubbe en deal pipeline, og skubbe en mobil app ned over dem. Og skubbe ned, at de skal huske at registrere en note, og et telefonopkald, og logge et møde, og logge en whatever det må være. Nej. Alle de her ting, som der er sindssygt fede features, dem skal man godt nok tage lidt af gangen. Okay. Og playbooks er noget af det, der er rigtig mange, der lidt ligesom du gør nu, sidder og tænker, det er en mega fed feature, og vi kan sørge for, at alle kommer til at svare på de samme spørgsmål, og vi får scriptet igennem og sådan noget. Ja. Men realiteten er også bare, at det er en af de ting, der bliver nedprioriteret, indtil man har styr på alt det andet, som det grundlæggende data. Okay, ja. Er det noget, du ser mere ved folk, som ikke er så tech-savvy virksomheder? Altså, der er vel forskel på, nogle virksomheder, de kommer måske til jer på grund af, at de ser de features og bare vil have det, og nogle, de er måske stadig bare tænker, vi skal bare begynde at have et eller andet system og digitalisere os lidt mere. Ja, god pointe. Og vi har rigtig mange, der kommer ud af toren, som har behov for at digitalisere sig, som har set, at HubSpot det er det fedeste, og så vælger de at gå med os som partner. Ja. Der kan sagtens være noget om dem, der er lidt mere tech-savvy, og som du også siger, er bygget op omkring at lave telefonsalg, at playbooks vil være nemmere for dem at adaptere. Ja. Det er der ingen tvivl om. Og især hvis de kommer fra et lignende CRM-system, så skiftet ikke er så stort. Ja. Hvis processerne selvfølgelig er der, det er måske det vigtigste, at deres interne processer er alligevel gearet mod, at så kan du, i stedet for at I har en Google Docs, vi deler med salescriptet, så skal du bare trykke her nu, så kommer det op ind i CRM-systemet. Yes, præcis. Fordi det er jo også en af de andre blokker. Hvis man skal til at lave hele processen for det, og tænke den igennem, og trial and error og så videre på den del, så lægger den jo over ved salgschefen, og det kan også hurtigt blive nedprioriteret. Ja. Det er en god pointe. Altså change management og ændre processer, eller implementere processer, er måske lige så stor en del, som bare at få systemet. Ja, og tæt på næsten måske større. Mere, ja, okay. Ja, det er det godt nok, fordi det er bare så vigtigt, at de virksomheder, de er så klar på at skifte system, og at deres ansatte også bliver gearet til det, og preppet til det, og så videre. Ja. Hvor tit får I folk, der kommer til jer, hvor I så skal uddanne dem, kan man sige, og sige, at vi bliver nødt til at få styr på nogle processer, fordi ellers så bliver det kaos, hvis I begynder at gå ind i HubSpot? Det er oftere, end at de har styr på processerne. Okay. Der er jo også mange, der gør det i sådan en, hvor de er i en forandringsledelse, eller en ændring af deres forandringsledelse. Ja. Som sagt, altså de kan komme med en konsulent som dig, eller det helt klassiske eksempel er nok, at man har fået et nyt bestyrelsesmedlem, som slår på lige præcis nogle af de her ting. Og det bestyrelsesmedlem sætter gang i nogle processer omkring det. Ja. Og så kommer virksomheden og siger, at vi skal i gang med at prøve at lave ABCDEFG. Kan vi det i HubSpot? Ja. Jamen det tror jeg, du har helt ret i. Men altså, det er også sjovt nogle gange. Altså, hvad er det lige,
der nogle gange trigger folk til, nu skal vi i gang, og nu skal vi have HubSpot, eller et CRM-system generelt. Altså, hvad ser du som de største sådan, triggers? Ser de et eller andet for sig? Hvad er lige det største argument for upper management til, at nu skal vi lave en kæmpe systemændring? Jeg er rimelig overbevist om, at det enten er det her med, at du får en ekstern person ind, som kan være bestyrelsesmedlem, advisory board, lidt sjældnere, altså en konsulent, og allerhøjst grad, at du får en ny chef, eller en ny salgschef, eller en eller anden person ind, som slår på de her ting, fordi det har man gjort tidligere, eller det er det, man ligesom bringer med. Jeg synes nogle gange, at der bliver en jobsamtale vendt rundt til, at det kan være personer, der faktisk prøver på at sende nogle idéer ind i ansættelsesprocessen. Så kan man, især det rigtig ofte, der er nogen, der lige er blevet ansat, så tager de et møde med os og siger, jeg har arbejdet med HubSpot tidligere, det kunne jeg godt tænke mig at implementere i den her virksomhed. Jeg skal nok lige nå at være her i nogle måneder, før vi er klar til at gå i gang med det, men er det noget, I vil kunne hjælpe os med på sigt? Ja. Det er så meget typisk dialog, vi kan have. Men jeg tænker sådan helt konkret, sådan, hvad er det sådan næsten bullet point fordel, der er i en virksomhed ser i, fordi det er jo en kæmpe beslutning med at ændre CRM-system eller implementere et fra ny af. Så hvad hører du, eller hvad siger du til folk, sådan, I skal gå igennem den her kæmpe smerteproces på grund af de her fordele her? Jamen det vil jo typisk være, at de får så god data, de får så god struktur. Hvis vi nu lige snakker salg, så er det især data og struktur. Det gør, at vi begynder at kunne kigge meget sådan nøgternt ned i processerne og sige, okay, hvor er det, vi taber vores deals, hvilke faser er det i, hvem er det, der taber vores deals, hvilke aktiviteter er det, vi skal lave. Sequences er et andet sindssygt brugt værktøj inde i salgshoppen, eller saleshoppen, hvor du kan måle på dine forskellige salgsaktiviteter. Du kan sige, at alle skal bruge den her salgssequence, vi har, hvor step 1 måtte være at lave et opkald, step 2 måtte være at lave LinkedIn outreach, step 3 måtte være at sende mail 1, mail 2, mail 3. Det er ligesom du kender det fra e-mail automation. Så kan du gøre det samme på salgsaktiviteter. Så kan vi sige, at vi har kørt den her sequence på 100 leads. Hvor stor en procentandel af dem svarede faktisk retur? Og hvilke steps er det, vi svarer retur på? Hvor fejler den? Og så videre. Begynder vi at kunne have de processer ned over alle, hvis det går godt. Så man får bare så meget at måle på, og hele pointen er, at det skulle så give dig meget mere effektivitet, og principielt kan du spare sælgere. Ja. Så det er meget data, altså data, og så man får et godt overblik over virksomhedens aktiviteter. Præcis, og du kan rapportere meget bedre til ledelsen. Ledelsen kan tage bedre beslutninger, fordi det bliver databårne, og ikke bare tommelfinger op i luften, eller pegefinger op i luften. Jamen, og det er da godt argument der, fordi det er jo tit ledelse, man hører, vi vil gerne have det her, på grund af dataoplæg og sådan noget, ikke? Men dem, der faktisk skal sidde og fylde dataen ind, det er jo ikke upper management, det er jo medarbejderne, det er jo sælgerne, det er jo dem, der sidder i marketing og så videre. Og kan det ikke nogle gange for dem være sådan struggler der med, du ved, nu skal vi gøre det, fordi ledelsen siger det. Men der skal jo være nogle fordele for dem også, ikke? For at de gider at gøre det, bliver motiveret for at blive ved med at gøre det. Jo, altså alle sælgere er jo sådan meget, jeg har min tilgang, den fungerer godt, så det er den, jeg bruger. Og så har sælgere jo så bare 100 forskellige tilgange og måder at gøre det på. Men det der, jeg tror, en af vores vigtigste pointer, det er bare, at alt data inden for salg, det peger jo på, at timing er det mest afgørende for, at du lukker et salg. Og det HubSpot kan hjælpe dig til, det er jo at have 1000 deals i gang på en gang. Det er måske lidt meget, men bare et eller andet virkelig højt tal, antal deals, fordi du har det hele system, du lægger tasks på alt, du skal gøre. Lad os bare sige, at alle deals, jeg har gang i, dem vil jeg svare, dem vil jeg vende retur på hver uge, eller hvad det nu måtte være. Eller hvis kunden siger til mig at svare tilbage om 3 måneder, så lægger du task på det om 3 måneder. Så alt, hvad du gør, det sætter du i et system, og derved får du den optimale timing, så du skal ikke sidde og huske at have det hele ind i hovedet, eller have det liggende på mails, eller Excel, eller hvad verden man nu noterer sådan nogle ting. Du får det hele sådan leveret til dig, så længe du bare leverer data ind. Og det er vel også nemmere. Hvis du flere deals, så får du højere provision. Højere provision lige i løn til dig selv, og dermed hvor det er en fordel. Klart, ja. Og det er jo også, og de værktøjer i HubSpot er synkroniseret med din e-mail, med din kalender. Så det alt andet lige burde være langt nemmere måske også at huske de ting, du skal gøre, og altså en udføre dit arbejde som sælger vel. Ja, præcis. Ja. Altså bare det der med, tag eksemplet med, du bookede møde direkte ind i min kalender. Og det ser vi bare rigtig mange, der faktisk bruger den feature, når vi implementerer den.
folk vil sgu heller bare booke møde direkte, end de vil til at række ud, og så lige have sådan en forhåndssnak, og så aftale, hvornår man kan have et møde og sådan noget. Så bare det at fjerne nogle af de der barrierer, der måtte være, det gør meget. Ja, giver god mening. Fedt. Så nævnte du noget om, lige 2 sekunder, jeg lige zoomer lidt ud. Jeg skulle bare lige jeg var lige om jeg havde noget her om 5 minutter. Ja, det havde jeg ikke. Jeg har også lige en confession her to make. Jeg har faktisk snydt dig lidt, Kasper. Jeg er konsulent, men det her det er faktisk det, som man kalder et mystery shopper. Og jeg tog et opkald her for at blive klogere og så videre. Og for at være helt ærlig, også aflure lidt nogle gode metoder og sådan noget. Så først var lige så undskyld, og nu indrømmer jeg også, fordi bagefter så kommer du til at kunne se alligevel min hjemmeside og sådan noget, så kan du se det jeg laver. Og jeg prøver egentlig bare på at blive klogere på det. Men jeg synes, det er mega fedt, mega passioneret for alt det kan med SIEM-system og Hotspot. Og da jeg så din virksomhed og med Hotspot, og synes, jeg havde en sindssygt fed hjemmeside, sindssygt god info og sådan noget, så kunne jeg ikke dy mig for lige at prøve, om jeg må få lidt mere info, lidt nysgerrighed ud af det. Så jeg bare lige sige undskyld også forhånd, men sige tak, fordi du har været mega flink, mega rar at snakke med, og jeg kan godt forstå, at jeres kunder, de vælger jer arbejde sammen med. Tak, og helt fair. Jeg havde godt lidt jeg havde en lille fornemmelse, da jeg så mødet. Det har du sikkert. Vi oplever det nogle gange. Men jeg er også glad for, at du er ærlig lige at sige det. Du vil alligevel kunne se min hjemmeside bagefter, så det vil jeg vil hellere egentlig bare være upfront omkring det. Jeg synes, man skal være transparent, og selvfølgelig nogle gange så skal man bruge lidt nogle frække knep, men jeg synes også, man skal være ærlig omkring det. Ja, og det kan da også være en dag. Hvor bor du hen? I Aarhus faktisk. I Aarhus? Okay. Ja. Nå. Samme sted. Men en anden ting, som jeg er i gang med også, det er, lige nu så jeg har lige startet en YouTube-kanal faktisk i går, og jeg prøver at poste på LinkedIn hver dag, og på mine sociale kanaler og sådan noget. Og jeg prøver virkelig på at levere værdi, og snakke om de ting, som giver mening, i forhold til SIEM-systemer og HubSpot. Så hver dag, så prøver jeg at poste på LinkedIn og give et eller andet værdifuldt indslag. Plus jeg nu også prøver at lave YouTube-videoer, hvor jeg snakker ind i, hvad er der mega smart ved HubSpot, hvorfor skal upper management synes det er fedt, hvorfor skal salgsfolk dem på jorden synes det er fedt, og virkelig gøre det mere overskueligt, fordi jeg synes det er en problem med HubSpot, synes jeg selv, det er, at det er så totalt uoverskueligt, og hvis du bare snakker ind i de gængse ting, også bare sådan det SIEM-system og det her, så får du faktisk ikke hele billedet af, hvad det egentlig kan levere værdi. Og som du også selv siger der med, at problemet er oftest for folk at overskue det og bruge det, og det er rigtig meget med change management, og det er det, jeg også gerne vil prøve at bruge min YouTube-kanal og mine sociale medier til at prøve at gøre det simplere for folk. Ja. En ting, jeg lige vil spørge dig om, og det er helt okay, hvis du ikke er aktuelt. Hvis det var okay med dig, så vil jeg faktisk gerne have lov til at bruge det til noget content. Altså, fordi du snakker om nogle virkelig relevante ting, synes jeg, med HubSpot og upper management og sådan noget. Og så bruge det at poste, og selvfølgelig godt give jer credit, altså Edge Marketing. Ja, det tænker jeg umiddelbart, det vil. Men det skal du være meget velkommen til. Du må sige til en dag, hvis du ikke vil være selvstændig længere, og vil søge et job inden for en HubSpot-verden. Jeg har i hvert fald fået et virkelig godt indtryk af dig, og det er... Tak. Det er i hvert fald noget, Morten og jeg gerne vil snakke om, hvis det var den dag, jeg skulle bruge det. Det tager jeg som en kæmpe kompliment, og tak for det. Altid godt at have de muligheder åbne. Jeg håber selvfølgelig, at jeg bliver millionær af mit eget, men hvis jeg får... tak. Så jeg tror også, altså det markedsføringsspændende SIEM-systemer og så videre, der er et kæmpe marked inden for det, fordi alle virksomheder bliver nødt til at komme ind der nu. Ellers så dør de hen. Det ser man jo bare med alt det AI, alt det der sker nu. Du er en ekstremt ineffektiv virksomhed, hvis du ikke digitaliserer dig over for et SIEM-system, der arbejder for dig. Ja, for det. Og det bliver, jeg tror, det bliver svært at skalere sig. Ja, helt sikkert. Men alt det der, det er jo interessant også tanken om sådan, at altså kommer vi til at se flere og flere niche-virksomheder. Det er det for svært for store virksomheder at skalere og sådan noget. Det går der jo meget om lige nu, at alle de virksomheder, der vækster, det er faktisk dem, og alle dem, der klarer sig bedst, det er dem, der ligger omkring de der sådan 10 mand, som ikke er så udsatte, og kan tage nogle hurtigere valg og sådan noget, fordi at for eksempel som AI, det bevæger sig så hurtigt, så virksomheden skal ligesom kunne give os til, at man følger med på en ny bølge. Det er nok lidt sværere for Novo at gøre, end det er for os. 100%, og jeg tror også, det er også noget,
af det, som jeg gerne vil med min virksomhed egentlig, det er det der med at virkelig at fokusere og specialisere sig ind på noget meget konkret. Så min ambition, det er egentlig, jeg vil rigtig gerne ind og hjælpe skalerende agencies, consultants, coaches, du ved, dem som er super B2B og meget afhængige af salgsopkald og stor volumen af dem og nysalg, mega meget fokus på salg, om at så bruge HubSpot til job, bruge alle de features der er inden for sales hub'en, til at virkelig enable dem til at spare mega mange timer hver uge, og få upper management til at bare have det der spidse overblik af dashboard, hvor de bare kan dykke ned hver dag, og så vide, det her der er galt, du ved, vi skal have flere leads, eller det her der er galt, vi skal jo træne os sælgere til at have højere close rate. Og så også gå steppet videre, måske hjælpe dem med at integrere et system som ClickUp, hvis du kender det, sådan ligesom jeg sagde, ja, det bruger vi selv. projektmanagement. Det bruger jeg selv. Fedt, det gør jeg også. Det synes det er mega fedt. Men også integrere det med HubSpot og synkronisere det, så snart de har vundet dataen over det system. Have en template liste, hvor de bare har nogle customer success managers eller projektledere til at bare tage fat i kunderne og bare fuldstændig streamline forretningen. Så det er det, jeg er i gang med at bygge mig op til at tage mig af den del. Det vi ser, den måde HubSpot har bevæget sig på, og kundernes efterspørgsel i HubSpot har bevæget sig på, er, at vi får næsten en case nu, hvor ikke de gerne vil have det til at integrere med et eller andet system. Ja. Så jeg tror, at den er vigtig at have med, at man på et eller andet tidspunkt lærer som minimum at kigge ind i, hvordan arbejder man med integrationspartner, i hvert fald for HubSpot-senden. Det kan godt være, at man ikke skal lære for kode og sådan noget, men i hvert fald forstår sådan noget som diagrammer, eller et eller andet, hvor du tegner op, hvordan data skal flyde ind i HubSpot, hvordan man så selv kan styre det på HubSpot-senden. Ja. Det er godt, så jeg arbejder selvfølgelig også med integrationer i HubSpot, men så jeg ved ikke, hvor avanceret du tænker man på for det, fordi de har jo mega mange integrationer bygget for en, hvor du egentlig bare skal sige, det her datafelt er synkroniseres med det datafelt i HubSpot for eksempel. Yes, men det er udover, altså det er sådan, det er mere custom integrationer, det er ikke så meget de der in-app marketplace integrationer. Okay. Men næsten alle virksomheder, i hvert fald dem vi støder på, de har et eller andet specialdesignet system, som nogle gange styrer deres produkter, eller styrer whatever det må være. Og det system skal sende data ind i HubSpot. Og det synes jeg bare næsten alle cases, vi begynder at få, de har den her baggrund. Og så fordi der jo i Danmark har været meget fokus på det her med systemer skal snakke sammen og sådan noget, så den er der rigtig mange, der tager udgangspunkt i, at det skal man kunne. Det gør også, at et HubSpot-projekt jo lige pludselig ikke bare koster 100.000, men sikkert koster 500.000, fordi integrationspartner er voldsomt dyre, hvis ikke man har dem in-house. Ja, så er det koder og programmører, du skal faktisk have ind. Præcis. En software, ja. Det giver mening. Men er det meget B2C-virksomheder med stor produktkatalog som regel, eller altså lagerstyring? Er det den dur, man over i? Nej, det er B2B. Vi har ingen B2C-kunder. Okay. Det er B2B, der har et eller andet PIM-system, eller hvor det må være. Ja, okay. Så den række der er sådan noget, så producentvirksomheder, lagervirksomheder, altså dem var en kæmpe produktportefølje bagved, så måske ikke så meget services som konsulenter. Ikke i lige så høj grad i hvert fald. Nej. Selvom jeg godt nok ved, at vi lige har haft en. Jeg er ikke slet ikke inde i alle vores HubSpot cases. Nej, okay. Jeg tror også på services, men nok i mindre grad. Ja, virksomheder, som jeg targeter, vil synes, det var ultra interessant, fordi de har så høj volumen af salg, så de skal bare have en sales rep til at bare hurtigt kunne lave fakturen, eller tage betaling direkte på salgsopkald, og det hele bare integreret, og skrive kontrakter jo også, e-sign, kontrakter og sådan noget. Alt det, der kan integreres med HubSpot, virker mega smart, og du kan se inde på kontraktniveauet, sådan, har de underskrevet kontrakten, har de ikke, og så kan man lave workflows på det, og alt det der. Det er bare sådan, det er så stor en del af HubSpot, man går glip af, hvis det er, man ikke kan bruge den del også. Jamen altså, jeg tænker jo bare, at det giver mening for sådan nogen, der har jo altså flere salgsopkald om dagen, hvor det er bare en salgsmaskine. De sælger kurser, for eksempel, eller de sælger et eller andet, hvor de handler bare om salg. Altså, så skal man jo have en sales rep, der bare kan sidde i HubSpot hele dagen og bare smide payment link, oprette payment links, smide kontrakter, og så har du det der overblik ind i systemet igen, sådan, vi mangler flop dem, de har ikke underskrevet kontrakten, de mangler ikke betalt, så vi sendte 2 dage siden og sådan noget. Og så kan det integrere med Stripe jo også, som de fleste alligevel bruger til sådan quick payments. Ja, præcis. Så jeg vil også sige, der er også bare sket meget. Nu har de lanceret deres commerce hub inden for de sidste 6 måneder, og jeg er spændt på at se, om ikke der snart begynder at komme noget, der også passer, når den kom til EU i 1-2 måneder siden. Så må ikke vi også snart se nogle ting, der åbner op for, at der kommer flere af de her integrationer.
Ja. Det er i hvert fald det område, de bevæger sig meget på. Ja. Det giver mening. Det går jo stærkt. Det går virkelig stærkt med dem. Ja, det gør det. Det gør det. Det er sindssygt nok. Ja. Det kan meget af det, i hvert fald i forhold til det, vi sprang på det. Så ja, jeg synes, det er mega spændende. Jeg elsker sådan noget, hvor tingene bliver udviklet, så især med AI også. Spændende. Ja. Til gengæld på AI, der kunne de godt lige tage op sig. Altså, den der chatspot og integrationer, så jeg fatter ikke det her. Nej, okay. Tænker du på Content Hub, eller? Jamen, det er bare det hele. Okay. Jeg tror ikke, vi har endnu ikke nogen gode eksempler på, hvor AI sådan virkelig fungerer godt. Chatspot og hvad i verden det hedder. Du kan bare fortælle den, at du vil gerne bygge en eller anden custom report, og så laver den det til dig. Ja, okay. Men det ser man i alle softwares, også i Zapier og alle de der ting. Altså, jeg vil gerne have et workflow, der kan gøre sådan. Ja, tak. Okay, jeg skal alligevel bruge lige så lang tid på at modificere det nu, i stedet for bare at bygge det fra scratch. Præcis. Jeg tror bare, at mine forventninger er nok lidt højere, fordi ham Damesh, der er stifteren bag HubSpot, er jo også medinvestor i ChatGPT eller OpenAI. Så man kunne godt lige have forventet, eller man ved jo, at det bliver bygget på OpenAI, deres hele sag. Ja. Der er fandme forskel. Ja, men det er jo nok også helt nyt, det der med, at det sådan bygger funktionalitet for en måske. Ja, det er det. Ja. Og en dag skal det nok komme, tror jeg. Ja, næste måned, så kører det sikkert som smurt. Det håber vi. Ja, fedt. Ja, men Kasper, mega hyggeligt at snakke med dig. Vi har heller ikke tage mere af din tid. Det er sgu i orden. Ja, det var super hyggeligt, og tak fordi jeg må lave noget content her, der giver noget værdi til folk, som overvejer HubSpot, og male jeg et rigtig godt lys. Det synes jeg, du har gjort rigtig godt alligevel. Så det bliver ikke svært at edit til. Tak for det. Ja. Men sindssygt god dag til jer, og mange tak, Kasper. Jamen, det var så lidt, og rigtig god dag til dig, og held og lykke med det hele. Tak for det. Lige over. Hej. Every lead becomes a treasure, CRM that brings the pleasure, analytics on my dashboard, marketing on full accord. It's the software I rely on, building bridges led by Python. Every campaign feels like starlight. HubSpot, you're my delight. HubSpot, you're my savior. Everywhere I look, you're magic. Where you going? I said I'd stay true. Choose HubSpot and never falter. Grow your business, get much taller. Proven tools for modern ages. HubSpot wisdom on all pages.